Velkommen tilbage til Historiekanalen. Glædelig jul. I dag er vi taget ud for at høre om en ret, som indgår i næsten alle julemenuer. Risalamanden. Vi vil gerne nå lidt til bunds i, hvordan retten er opstået, hvor den kommer fra og hvem der opfandt den. Så jeg tænker, at vi skal op til historiekøkkenet og se, om der er nogen, der kan fortælle os om rettens historie. Vi har så fundet David Peter Jørgensen, der gerne vil fortælle os lidt om ophavet af risalamanden som ret i Danmark. Så til at starte med, hvor stammer risalamanden egentlig fra, David? Risalamand, det lyder jo fransk, men hvis du spørger en franskmand på gaden, om de kender til risalamand, så vil de højst sandsynligt sige nej. Risalamand er en dansk opfindelse, og retten opstod højst sandsynligt i løbet af 1800-tallets København. Og ved man noget mere præcist om, hvordan den skulle være opstået i løbet af 1800-tallet i København? Altså, den mest vedholdende myte, der er i forhold til det, er, at risalamand opstod på D'Angleterre, altså blev opfundet på D'Angleterre, hotellet inde ved Kongens Nytorv. Og det gjorde det, ifølge historien i hvert fald, på grund af, at der var nogle fine gæster, der kom på besøg i en sen nattetime, der var sultne. Og det eneste kokken i køkkenet havde tilbage, Det var en klat risengrød, kan man sige. Risengrøden var desværre ikke fin nok til at servere for de her gæster, så han blev nødt til at improvisere. Og hvad var der lige i køkkenet? Det skulle helst være nogle luksusvarer og noget, der var tilgængeligt, kan man sige. Det blev så vanilje, det blev noget sukker og nogle mandler, der kunne hakkes og puttes i. Og så også nogle syltede kirsebær, der kunne puttes ovenpå, kan man sige. Dog vil jeg sige, at det her det er nok i mytekategorien, fordi der er altså ikke noget skrevet ned fra D'Angleterre i den her periode. Og ja, vi kan jo altså hverken bevise eller modbevise, at det her det er noget, der har fundet sted på den måde. Men kan man så sige noget mere konkret i forhold til skriftlige kilder, som beviser noget om, hvor traditionen om risalamande skulle stamme fra? Ja, altså det er dokumenteret, at man begyndte at importere ris til Europa i løbet af 700-tallet, og det skete igennem handel med arabiske købmænd. Så fra 700-tallet og frem er der i hvert fald blevet lavet retter med ris i Europa, men det har været en luksusvare på det tidspunkt, altså ikke sådan bredt udbredt, kan man sige. I løbet af 1300-tallet, der begynder de første opskrifter på noget, der ligner en risalamand, sådan så småt at opstå. Og det gør det i England, altså en sådan risgrød, kan man sige i hvert fald. Det første, der bliver beskrevet, det er noget, der hedder en blow manger. Og det er en risengrød, men det, der er forskelligt fra den og de risengrøde, vi kender i dag, det er, at den også ofte indeholder fjerkræ eller fisk, kan man sige. Men det minder jo godt nok ikke meget om den grød, vi kalder for risalamand i dag. Så hvor skal vi hen, hvis vi skal finde en mere dansk kilde, der minder mere om det, vi har i dag? Jamen det første eksempel på noget, der sådan virkelig minder om den risalamand, vi spiser i dag, det kommer i Anna Wenckers kogebog. En artig og meget nyttelig kogebog fra 1648. I den er der en opskrift, der hedder en kold mandelmælk med risengryn at berede. Og der kan man jo allerede høre, at der både er mandler og risengryn, der indgår som en del af opskriften. Men lad mig lige læse opskriften op for jer. Tag mandel, stød den vel, og gør en god mælk deraf. Tag så halvparten deraf, og sig ud risengryn. Dog melet er bedre, der ud i at berede deraf en mos. Rette det an ud i et fad, og lad det blive koldt, og dæk det smukt til med andre mandler. Derefter gør den anden halve part af mandelmælken sød med sukker, og giv det derefter, der er en meget kraftig køling og svalning. Og der er vi jo altså ude i en sød ret for det første. Sukkeren er kommet ind i køkkenet i Europa. Det er tidligt at bruge sukker, så det har altså været luksusret det her på det her tidspunkt. Og jeg vil sige, der er jo altså også både risengryn og mandler, som indgår i den her ret, og den er kold. Så der begynder vi altså at nærme os. Dog mangler der altså noget vanilje, som jo først kommer ind i retten senere, og det er altså noget af kendetegnet ved en god risalamand i dag. Ja, vaniljen mangler, og så kan man sige, navnet mangler. Så hvis man skal finde den første opskrift, hvor risalamand ved navn bliver nævnt, hvor skal man så hen og kigge? Jamen, så skal vi til Madame Mangors kogebog. Fra 1876. Jeg vil sige, at det her det er en model fra 1890'erne. Og der kommer opskriften altså på risalamand i 1876, og i den indgår der altså både mandler, fløde, ris og vanilje.
Og det er den risalavang, vi kender i dag i udgangspunktet. Og ja. Ja, og det er jo så i 1800-tallet det her, så hvor udbredt vil du skyde på, at retten var på det tidspunkt? Jamen, jeg vil tro, noget af det, der sker her med, at Amagerbrogs kogebog var til det bedre borgerskab, sådan primært, kan man sige. Så det har altså været en fin ret på det her tidspunkt. Risen er blevet lettere tilgængelig i løbet af 1800-tallet, og det er det på grund af dampkraft, kan man sige, at det er blevet lettere at transportere ris, og derfor er det også blevet bredere udbredt. Derfor er den bedre borgerklasse altså også begyndt at bruge nogle flere penge på ingredienser på noget andet, altså nogle luksusvarer, og det er jo blandt andet mandler, og det er vanilje, der altså også begynder at komme ind på det her tidspunkt, og selvfølgelig også sukkeret, der godt nok også er blevet billigere her i slutningen af 1800-tallet, kan man sige. Man kan sige, at før risalamang sådan bliver bredt udbredt, der skal vi faktisk helt op til hvad hedder det, 2. verdenskrig. Og det er faktisk på grund af rationeringen. Fordi at risengryn bliver igen sværere at få fat i. Og det gør, at husmødrene de bliver nødt til at få risen til at virke længere, kan man sige. Det vil altså sige, ved at tilsætte fløde og mandler, kan man få risengrøden til at blive bredere og blive til risalamang. Dog er det ikke alle, der har mulighed for at få fat i mandler på det tidspunkt, så hvis vi skal ned i mandelgave, så er der altså også eksempler i 1940'erne og 50'erne på, at man lægger en mønt eller en knap i til at vinde mandelgave, kan man sige. Ja, nu nævner du mandelgaven. Er det så en tradition, man har nogle kilder på, hvordan det er opstået i sin tid? Jamen, mandelgave-traditionen er en tradition, vi har importeret fra Frankrig. Det er jo egentlig lidt sjovt, når risalamang har et fransk navn og ikke har så meget med Frankrig at gøre. Men lige mandelgaven kommer fra en tradition omkring Hellig Tre Konger i Frankrig, hvor det fra 1500-tallet frem var en tradition at indbage en bønne i en kage. Og den, der vandt bønnen, fik lov til at være konge for en aften, altså på grund af, at man fejrede Hellig Tre Konger. Og det kan man jo så sige, det er jo historien bag risalamang. Så hvis vi zoomer lidt mere ind på nutiden, hvor står risalamangen så i dag? Jamen, man kan sige, at der er jo faktisk noget interessant med, at risalamang opstod som en ret for det bedre borgerskab. Det var altså dem, der havde penge, der kunne købe eller få lavet risalamang til sig, kan man sige. Og det er jo sådan set det, vi er på vej tilbage til lige nu, kan man i hvert fald argumentere for. Og det kan man på grund af, at klimaændringerne har påvirket, at vaniljepriserne er steget markant over de sidste 5 år. For eksempel koster den billigste vaniljestang på nemlig.dk altså 40 kroner i dag, og mandler. Det er en afgrøde, der kræver store mængder vand. Det vil altså også sige, at i takt med, at det bliver sværere at få fat i vand, drikkevand og lignende, så vil mandelpriserne altså også stige. Og det gør jo, at potentielt set, så vil risalamang altså blive en luksusdessert igen fremadrettet, og altså gå fra noget, der har været folkeeje i et godt stykke tid, til måske at blive sværere at få fat i på nær, hvis man er rig. Ja, så fik vi jo hørt lidt om risalamangens sindsoprivende historie. Også fra Historiekanalen siger glædelig jul til jer alle sammen derude.